Mit navn er Claus Mannicke. Jeg er professor på Syddansk Universitet, og jeg var med til at starte Rygcenter Fyn i 1998. Jeg var leder af centret, og nu står vi her og kigger på bygningen, der blev lavet dengang. Ja, det er det originale billede. Det er de to nyansatte professorer. Det er min kollega Tom Bendix og mig selv. Og vi startede i 98 med at bygge forskningsafdelingen op og hele Rygcentret. Det var et kæmpe arbejde. Der var masser at tage fat på. Der var mange udfordringer. Vi ser glade ud der, men det var også en tof tid. God tid. Jeg kan godt lide det billede. Ja, det her, det var hjertet af Rygcentret og forskningsafdelingen. Det var her, MR-scanneren, den stod 3 tons jern. Den er solgt til de varme lande nu, og der er papkasser tilbage. Ja, nu får vi jo snart besøg af de to herrer, der var drivkræfter for at starte Rygcentret. Rydder lige lidt op her, sætter på plads. Det var Mogens Hørder, dekan. Han er institutleder nu på Syddansk Universitet. Og så Peter Jest, som er cheflæge på OUH, dengang på Sygehus Fyn. Så nu vil vi se, om de kommer til tiden. Det plejer de faktisk at gøre. Så jeg må ud og lave kaffe. Mange år siden. Ja, det er ikke siden, jeg har set det originale. Ja, det må man sige. Det er fint at være tilbage. Ja. Velkommen til. Lad os prøve at gå ind og se, om ikke vi kan få nogle pladser her. Det er jo depot det hele, så... Der var en nordisk konvention, som sagde, der skal startes en kiropraktoruddannelse et eller andet sted i Norden. Og så gik budet rundt, og så sagde den danske regering, det vil vi godt se på. Vores første del, det var, at vi havde en garanti for, at vi også kunne give en klinisk uddannelse. Og der var jo kun én ting at gøre, og det var at banke på døren til Fyns Amt, som var vores nære samarbejdspartner, og hvor vi havde den kliniske uddannelse for medicin, og sagde, kunne vi ikke lave en klinisk uddannelse for kommende kiropraktorer? Men det var så universitetet, der havde teten og havde opgaven, og så blev det klinisk involveret. Ja. Og i den forbindelse, der var du, Peter, du var jo lægelig chef hos lillebror dengang, Sygehus Fyn. Ja. Hvordan blev Sygehus Fyn? Som bestod af alle sygehusene uden for Odense Universitetshospital, men som faktisk havde en meget tæt tilknytning til Odense Universitetshospital. Og der fik vi ret frie hænder med at lave noget, som man måske i det store universitetshospital havde nogle ret strenge traditioner for, hvad man måtte og hvad man ikke måtte, og hvordan man skulle komme igennem det. Det var faktisk noget af det, som virkelig fik folk til op på beatet og diskutere. Det var det der med at arbejde sammen, læger, fysioterapeuter, kiropraktorer. Kunne det lade sig gøre? Altså det var der i hvert fald mange, der slet ikke kunne se for sig. Var en mulighed. Jeg tror, det er så få år siden, at det var... 90'erne, når jeg husker tilbage til København, hvis man fik en diskusprolaps, og den ikke gik væk af sig selv, og den skulle opereres, så var der 9 måneders ventetid på en scanning, og måske yderligere 3-4 måneder på at blive opereret. For der var ikke allokeret ressourcer i tilstrækkelig grad til det område. Så det kunne tage patienter et år, fra de fik en akut diskusprolaps til de blev behandlet.
Men der var en baggrund, der gjorde, at her flaskede det sig på den rigtige måde, så man kunne komme videre med noget nyt og en anderledes tankegang. Der sådan set overrulede de klassiske barrierer i sundhedsvæsenet for at tænke på den måde, synes jeg. Man havde været lige ved at miste sit fakultet i 88. Ikke? Jeg blev dekan i 89, fordi... Det var superkrisen. Det var lige før det lukkede, ikke? Og vi fik jo en betinget godkendelse. I dag har vi jo et fantastisk betydningsfuldt institut for regional sundhedsforskning, som har samlet alle de hospitaler, som ligger uden for Odense Universitetshospital i et institut. Ja. Og i virkeligheden var etableringen af Ringe her, det var faktisk pilotstudiet til det. Det er parallelt til den tænkning, man har, når man udvikler et universitetshospital. Den tog jo også op, den bold, fordi I kom meget hurtigt i gang med forskning, I kom meget hurtigt i gang med at rekruttere Ph.D.-studerende osv. Kørte op på et højt niveau, som var fuldt sammenligneligt med universitetsklinikker og overhalede mange af dem, der var på Odense Universitetshospital. Og det demonstrerede bare, at det kan ske alle steder, hvis man samler kræfterne. Og i dag i regional sundhedstjenesteforskning har vi jo de her fokuserede forskningsgrupper, som leverer fremragende forskning, og som gør det i samarbejde med de her ting. Det var lykkeligt, at det lykkedes, og jeg husker stadigvæk den der vidunderlige dag, da der var indvielse her, og vi stod og ventede på prins Henrik og hans følge og så videre. Det var en pragtfuld dag. Det var det. Og han var også inde og lige prøve scanneren. Jeg skulle se, om han passede ind i den. Vi havde omkring 20.000 patienter igennem her, og vi fik hurtigt interesse for nogle bestemte forandringer, som man kan se på rygknoglerne. Det er sådan nogle hvide pletter, og de hedder Modig-forandringer. De kunne have heddet Jensen-forandringer, men det var altså en amerikaner, der opfandt dem. Og han hed Mr. Modig. Ja, det er Modig-forandringer. Det er sådan nogle hvide klatter inde i knoglen, og det fik vi meget hurtigt interesse for i centret, og byggede et helt stort forskningsprogram op omkring det. Det var 10 forskere i 10 år, som prøvede at besvare en masse forskningsmæssige spørgsmål, og jeg vil sige med en vis succes, fordi de allerseneste resultater, som vi netop har fået ud i verden, har givet gennemlyd overalt. Nemlig at man kan behandle i hvert fald nogle patienter med Modig-forandringer med antibiotika med succes. Vi prøver at besvare adskillige forskningsspørgsmål, både omkring hvad Modig-forandringer kommer af, hvordan de udvikler sig undervejs, hvad består de af, hvor mange i befolkningen har de her Modig-forandringer, hvor mange patienter har den. Ja, men de forskningsresultater, de har givet genlyd i hele verden, og det er vi stolte af her i Rygcentret. Og jeg er sikker på, at denne her nye viden, vi er kommet med, det er en ny platform for en masse nye forskere. De vil få inspiration af det her og starte en masse forskningsprogrammer omkring Modig-forandringer. Men her, der er det slut. Vi er flyttet til et nyt rygcenter i Middelfart, og de skal starte en helt ny forskningskarriere op der. En ære er slut.